Vi vil i den her video præsentere og bevise toppunktsformlen samt give en definition af, hvilken betydning fortegnene for A, B, C og D har for et andengrads polynomie. Til at starte med vil vi gerne fortælle, hvad et toppunkt er. Det vil vi så starte med at tegne. Vi har lige skrevet op på tavlen, hvad A, B, C og D's betydning er for parablen. Hvis A f.eks. er større end 0, så vender parablens grene opad. Og hvis A er mindre end 0, vender parablens grene nedad. Og som vi kan se for B, så er B det hældning af tangenten til parablen i punktet 0,c. Og hvis B er plus, så står parablen på den venstre side af y-aksen. Og hvis B er minus, så står den på højre side af y-aksen, da det handler om, om det er en plus eller en minus, eller om den stiger eller falder. Og C angiver parablens skæring med y-aksen, altså hvor den ligger, om den ligger i plus eller minus. Og det bestemmer antallet af rødder, og dermed antallet af skæringer med x-aksen, og hvis der er 2 skæringer, har den 2 rødder, 1 skæring, så har den 1 rød, og hvis den ikke rammer x-aksen, så er der ingen rødder. Vi har nu skrevet følgende parabel op i vores koordinatsystem, hvor vi så kan se, at vores C er positiv, da den skærer y-aksen i over 0. Og vi kan se, at vores B er negativ, da den skærer her i 0,c, og det vil sige, at den er faldende. Og A er positiv, da parablens grene vender opad. Og så kan vi så se, at, vores toppunkt ligger hernede, hvor vi har skrevet flot T. Hvor formlen lyder H, K er lige med minus B over 2A, minus D over 4A, som er den sætning, vi gerne vil bevise nu. Vi vil bevise toppunktsformlen, og vi indsætter x0 i vores andengrads polynomiumformel, så den kommer til at se sådan her ud. Og så kan vi så hurtigt se, at vi har 2 c'er på hver sin side af lighedstegnet, som kan gå ud med hinanden, så vi gør sådan her. Og så får vi er lige med 0, fordi vi nu ikke har flere. Hvorefter så vi prøver at faktorisere udtrykket og sætter x 0 uden for parentesen. Vi får a x 0 plus b, parentes slut, er lige med 0. Og her kan vi så tage 0-reglen i brug, og får så x 0, hvad står der? X 0, 0, er lige med 0. X 0 er lige med 0, eller ax 0 plus b er lige med 0. Det er vores ene led, der står uden for parentesen, x0 her, som vi også har her, og det andet led, som står inde i parentesen, er x0 plus b. Så tager vi det så videre, og siger x0 er lige med 0, eller x0. Og her isolerer vi så x0, så vi får det her. Toppunktets x-koordinat ligger mellem 0 og minus b over a. Derfor får vi den nu til, at en halv x0 er lige med en halv gange b over a. Slut, som så giver minus b over 2a. Toppunktets y-koordinat fås ved at indsætte i regnforskriften.
regner nu ligningen igennem og får A gange B i anden over 4 A i anden minus B i anden over 2A plus C. Vi får så den her ligning til A gange B i anden over 4 A i anden minus B i anden over 2A plus C. Her kan vi så se på ligningen, at A er der. De går ud med hinanden, derfor gør vi sådan her, og får nu B i anden over 4A minus B i anden over 2A plus C. Nu tager vi lige den anden tavle ned, fordi vi kan skrive det resterende på den anden. Det får vi nu til B i anden 4A minus 2B i anden over 4A igen plus 4A minus plus C eller gange C over 4A. Og det gør vi ved at reducere. Så siger vi så B anden minus 2B i anden plus 4 A C. Og det her alt sammen over 4A. Men minus B i anden plus 4 A C over 4 A. Som så bliver til det samme. Ja, great. Og som så bliver til minus B i anden plus A C i parentes over 4 A, som så bliver til minus D over 4 A. Beviset påvist. Og her må slut. Parabels toppunkt fås derved til minus B over 2A kolon slash komma minus D over 4A. Og nu er det fandme slut.